Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieger. Her er vi færdig en rigtig god model, lavet i imiteret gråt skind, og så har den lige det grå lak her bagpå. Rigtig flot kombination. Så elastik her i siden, og det er også farve grå, og den er lige til at trække på, og med lidt for indvendig. Så den kan gå lidt som både en støvle og som en sko. Den rummer godt, det er den gode brede læst, og så har den Memo Soft såler indvendig. Så der er altså sådan tykke såler indvendig, der former sig efter foden, når man går, og rejser sig igen, når man tager den af. Såler ned under bunden er bløde, fleksible og stødabsorberende. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.